EU har udnævnt 2021 til at være jernbanens år. Muligheden har jo været der under coronaen, hvor det meste af flytrafikken har holdt sig på landjorden. For at markere jernbanens år har EU sendt et særligt tog rundt i Europa og skal besøge 26 lande. Connecting Europe Express hedder toget. Rejsen startede i Lissabon den 2. september og har været på en meget lang rejse indtil videre. Og nu er rejsen nået til Danmark, hvor den ankom til Padborg natten til den 1. oktober. På Københavns Hovedbanegård fik stammen et ophold i nogle timer, før rejsen fortsatte til Stockholm i Sverige. Og herefter går turen retur igen igennem Danmark ned til Amsterdam, Bruxelles og Luxembourg, før rejsen slutter i Paris. Og når rejsen er færdig, vil toget have kørt over 20.000 kilometer, krydset 33 grænser og besøgt over 100 byer. Det skal dog lige nævnes, at det er 3 forskellige tog, da sporvidden ikke er den samme i alle lande, og derfor ikke kan køre med det samme tog. Men måske vil denne begivenhed sætte fokus på, hvor svært det endnu engang er at rejse med tog igennem Europa med forskellige sporvidder, kørestrøm og signaler. For at fejre ankomsten af Connecting Europe Express har DSB og Banedanmark samarbejdet om et arrangement på Københavns Hovedbanegård med taler, boder og orkester. Talk about the green transition, there's no doubt that the night trains are a part of that transformation as well. We are at the moment replacing our old diesel locomotives with the new Siemens Spectrum electric locomotives. One of the wonderful things about Denmark and railway is that there is now a commitment to a generation level of elevated investment which we've not seen for a very long time. Over hele Europa ser vi, at nattogene kommer tilbage. De blev udkommet for 20 år siden af Ryanair low cost fly. De kommer tilbage nu. Denmark is a part of the great game. Tak, tak. Okay. Very good. Toget består af traditionelle siddepladser, men også sovevogne,
spisevogne og konferencelokaler. Disse vogne skal illustrere, hvad der kan tilbydes de europæiske togpassagerer og sætte fokus på bæredygtighed i international togtrafik. Mellem Padborg og København fik DSB æren at trække toget med deres nye EB-lokomotiv, som de i øvrigt lige nu har 28 stykker af. Fra København og videre til Sverige fik Hectorrail æren, da de er de eneste, som må trække passagervogne over Øresund. Vi har i dag besøg af Connecting Europe Express, der holder i spor 1. Hvis du har lyst til at se nærmere på toget, der rejser rundt i hele EU, er du velkommen til at kigge forbi. Vi har i dag besøg af Connecting Europe Express, der holder i spor 1. Hvis du har lyst til at se nærmere på toget, der rejser rundt i hele EU, er du velkommen til at kigge forbi. Jeg håber, at dette kan sætte mere fokus på jernbanedriften i Europa. Især nu, hvor nattoget til Bruxelles ikke bliver til noget, da ingen meldte sig ind i kampen om udbuddet. Til gengæld så vil snæltoget nu starte skitog igen til Alperne den 28. januar med stop i Høje Taastrup, Odense og Kolding. Så jeg håber, at alle andre jernbaneselskaber nu også kommer ind i kampen. Indtil da vil jeg sige tak, fordi I så med. Husk at give et like og abonnere på kanalen, og se gerne flere af mine videoer her på Kennys Film. Mit navn er Kenny Kardiavasam. Hej.